Hej sammen, velkommen tilbage til den her video. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, men altså, jeg tror nok, at det var omført en, der hedder Intel-brain. Ja, altså, jeg ved godt, det er lidt mærkeligt, men altså, jeg ved faktisk ikke lige, hvad i den der sker, men altså, det var mærkeligt. Men altså, jeg blev ikke bange, men prøv lige at komme sådan om, jeg blev bange. Altså, jeg blev ikke, men og jo, så vil jeg lige sige, man behøver ikke være sådan en kylling, det behøver man overhovedet ikke. Men altså, jamen, jeg ikke har til mig, som ringer til mig nu, men altså, det skal ingenting ved om det, men eller, altså han sagde noget med, hun sagde da ja, så jeg skal i sådan det samtidig og der, men altså, så sagde jeg okay, så men altså, det sker bare ingenting. Overhovedet ikke. Men altså, så vil jeg bare lige sige, som jeg vil starte med, lige vil sige, Patrick Rackling. Og det er nemlig, som jeg lige siger, som jeg nemlig begyndt på YouTube, og hvis I vil gerne støtte mig, og hvis I vil gerne støtte Markus, så kan I lige gå ned og lige trykke på abonner-knappen, og lige trykke på til, og så er det som om 2 dage, så har vi meetup, og det er nemlig vores allerførste gang med meetup'et. Men og så prøv lige at komme sådan, jeg skal så begynde at optage game-videoer. Og så er det der problem, og hvis I har ikke været inde på YouTube i dag, og så er det fordi Shadison har nemlig næsten lige lagt en ny. Jeg ser det ikke for tidligt, men altså ja. Og jeg kan ikke sige det, eller jeg kan ikke afsløre det endnu. Men i morgen kl. 10, der udkommer der en ny sang. Men altså jeg kan godt afspille den først på tirsdag, når vi holder meetup, men altså det bliver jo faktisk ikke endnu, men altså prøv lige at tage nogle kommentarer om ham der Intel-brain og Netherbrain, de vil komme, ja. Intel-brain, var det Netherbrain? Om man kan komme til vores meetup. Altså, det tror jeg faktisk, der nok han vil. Men altså, jeg er så ikke bange over det, men altså, prøv lige sådan et kommentar om jeg blev så bange. Eller om jeg blev. Jeg synes, jeg var bare flot at grine, faktisk. Men, og så nu tænker jeg, hvornår udkommer du med de andre merch, som med Markus? Det, altså, altså, på et eller andet tidspunkt, når vi er klar til det, men altså lige nu har jeg kun 3 måneder, og Markus har kun 16, men altså jeg vil gerne lige væk fra 3, og Markus, jeg tror Markus han vil gerne lige sådan lidt mere opad, og jeg vil gerne noget mere opad, altså det vil jeg rigtig gerne, fordi altså det er ikke noget med en konkurrence at gøre, men bare lige sådan, at vi får nogle flere omlænder, men fordi jeg vil rigtig gerne have jer der er så med. I kan lige gå ned og lige trykke på abonner-knappen, og slå kanalen til på min kanal, på Markus' kanal. Og så, ja, det tænker jeg faktisk, men så, og så når jeg vil rigtig gerne tænke mig, fordi jeg vil gerne tænke mig at lige optage nogle game-videoer, men det kan jeg ikke. Ja, jo, det kan jeg faktisk godt, men altså så, altså måske bliver det sådan noget, men altså som, i hvert fald hvis det skal være rigtigt, så er det nemlig inde på den her kanal, faktisk inde på min game-kanal, så i hvert fald vi er inde på opsag, så kan I se, at der står det der, men
Men så er det der billede, man skal kigge efter, og så går vi herinde, og så det var den video, jeg lavede op her i, her i tirsdags, og så har jeg lagt en video op, det var den der i dag, så det er faktisk sådan, jeg har lagt op i dag, og så efter den her video, jeg er i gang med at lave lige nu, den skal jeg nok lægge op. Men jeg skal lige se, om jeg har lavet fejl i det. Eller sådan der. Det håber jeg faktisk ikke. Men, og mig og Magnus vil jo rigtig gerne tænke os at komme op på 100.000 subs, tænker jeg. Og det tror jeg faktisk nok, det vil Markus også rigtig meget gerne, men altså, vi vil gerne nå op på 10.000 subscribers. Det tænker jeg jo nok lige til en start. Altså, jeg vil gerne tænke mig at komme op på, altså, jeg tænker, hvis jeg skal optage en gamevideo, så tænker jeg 5 likes, 10 likes, det er lidt for meget. Altså, jeg tænker 6 likes. Altså, jeg tænker, at den her video her, den skal have 6 likes, før jeg kan optage en gamevideo. Det tænker jeg faktisk. Men, altså, og på onsdag, der kan man have en chance for at møde træerne. Det er både Mikkel 3 og Emil 3. Og jeg mener, den var det ikke? Jo, og så jeg mener faktisk, at også på onsdag, men det var på aflyst, men der havde Julius og Jummen til, jeg ved nok, hvem det er. Men altså, det var meningen, de skulle holde meter, men det blev aflyst. Men jeg ved ikke lige hvorfor, eller jeg tror at det, jeg kan ikke huske hvorfor det blev aflyst. Altså det kan jeg ikke helt huske, men altså på tirsdag, der holder Judas og Shadis, der holder de nemlig meetup på Mønken 2, eller gik i Mønken 2 i Kolding. Og hvis I ikke ved, hvor det er hen, så kan jeg lige, så kan adressen komme frem lige her på skærmen lige nu. Det er bare gik Mønken 2 i Kolding, lige her. Det kommer det faktisk lige hernede, og hvis I vil gerne så gik, så er det både inde på YouTube, og så kan man også finde det inde på Facebook, hvis nogen har det, men så har jeg ikke sige tak for, at I har set med til den her video, og hvis I har nydt den, så kan I lige gå ned og trykke på subscribe-knappen, og lige like-knappen, og hvis I er nye her i kanalen, så kan I lige gå ned og lige trykke på abonner-knappen, og lige trykke på den til, og det kan I gøre det samme inde på Markus Hans kanal. Men så vil jeg gerne sige tak for, at I har set med, og vi ses i den næste video. Vi ses. Hej.